Numse. Bocchini. Ja. Det kunne have været bedre. Men hey, så det godt, der er video nu. Husk at nyde video. Vi ses snart igen. Hey. Jeg så godt det klip der, så var det en glasflaske, han fik i hovedet. Åh, stygt. Har du gået til nogle sport, bro? Among Us. Yo, den sygeste ned i SFO'en. Altså, behøver jeg sige mere? Holy shit, altså. Mennesket thriller dance. Pas på, jeg laver stunt. Bro, der kom vapet i munden på ham. Det er kun små piger, der vaber. Sorry! Kæmpe sorry boy, ham der! I forstyrrer, chat. I forstyrrer. I får sidde Mark og drikke øl og spiller slope. Jeg vil sige, at druksygmes, de har taget en udvikling. I forstyrrer, chat. Ej, nu stopper det. Chat. Mand af aften. Nå, ikke kilde noget. Nej, det er dansk, mand. Men fuck, der er ikke dansk, mand. Helt ærligt. Det var for sjovt. Jeg har den. Jeg føler, dansk, mand, det er sådan noget, som voksne mennesker drikker, du ved. Det smager ikke sødt ligesom en cola. Det smager bare surt og træls. For de gamle mennesker, de er sure og træls. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan rent dansk, mand. Det er jo bare syrligt, klam vand. Jeg har en point. Nu, chat. Jeg har den nu. Slap nu af. Åh, oh, bro. Jeg kunne kåre kris lige nu, så havde jeg puttet min egen pung ned i det. Oha, det er lige færdigt TOS, det her. Hold da kæft, din røv, den ser ud sådan der. Ej! Ja, det er mig. Okay. Ja, det ser godt ud, ikke? Det der var intenst. Sorry, det der var... Pupa X2 combo! Hold da kæft om der! Pete, pull up med de gode jokes! Det er sjovt, fordi han ikke har noget hår på hovedet. Forstår I, chat? Tjek som 10 år. Ain't no way. Jeg synes faktisk, Numse, at han burde tage det klip med Pete. Og så tage et klip med Ella også. Og smelte det sammen. Det er ikke sådan 2 år. Man, shut the fuck up. Lad lille tid at bøde. Hvor er du henne? Tjek, så tror jeg, har et nummer, som vil slå alle ud på det karneval nu. Når jeg ved, at dit sæt er mest house techno. Smid det. Der er faktisk ikke så meget techno i mit sæt. Jeg tror faktisk, det er rent tech house, og så er der et enkelt drum and bass nummer. Altså, musik behøver ikke at være hurtigt, før det er fedt. Nå, Pac-Man jo, den har jeg hørt. Yeah, yeah, drum and bass. Normalt kan jeg godt lide at få kugler i hovedet. Ikke i dag. Nej, det var en joke. Du skal ikke komme her og sige, at du ikke også lige elsker at blive ramt af et par varme kugler. Kan jeg få dit CFR nummer? Little pig. Så en lille pig? Little pig. Sorry. We are streaming. We are streaming on Twitch right now. Do you want to say hey? I want to say Roskill. Roskill. Yes. Fuck Roskill der. Spil Outlast Trials. Hvem er du nu spille det med? I'm sorry. I'm toxic. Ej, hvordan du har det? Jeg elsker, at Mini han har lavet Subaton så længe, at han bare begynder at kede sig, så han bare begynder at score damer på stream. Jeg rammer ham i hovedet 500 gange, mand. Hvad foregår der for det spil her?
egentlig fået koldskål i år, gutter. Koldskålsæsonen er officielt startet. Det er røv lækkert. Okay. Hvorfor laver numse have ikke sådan nogle ældes på ældres andre? Jeg tager det i mig igen, at han ikke laver gode edits ved os andre. Oh my god. Tusind tak for at være med. Det hjælper min Twitch. Jeg får mig til at hæve stemme en gang til. Nej, de kan noget. De har jo Numsehages videoer. No joke. Han burde jo have mange flere af de der subs. Har du set Numsehages video? Er den fed eller hvad? Se den. Den har bare ikke at skuffe den her. Jeg kunne ikke finde nogle gode plays, men jeg fandt det her. Min kamera virker ikke mere. Er du seriøst lige nu? Der er no f***ing way. Der er nogle af de her clips, der er legit sådan der 2 år siden. Han har legit været alle mine clips igennem. Jeg tror bare, at man går ind under topclips, og så er det bare cam, der bliver smadret. Altså, hvad er sjovest at se, når man spiller League? Er nogen, de smadrer til tur, eller nogen, de sidder og får et godt play? Nu ser jeg ikke særlig meget League-streams, men der er også begrænset, hvor mange gode plays, der er derinde. Oh shit. Oh shit. Jeg nætter sgu mig selv. F*** man. Jeg har ramt selvst lige med røven, venner. Fodrer mig. Okay, som en fugle. Ja. Fod er fedt. Sheesh. Sheesh. Ej, for den kan jeg røde på den store. Hvem banker på mit vindue? Åh, det der, det er fuldt nøg. Jeg mener det. Clueless. Var der kan jeg sige, at han tabte en Red Bull i vindueskampen? Jeg kan føre. Let's go! Sådan! Så, der var den. Hvem laver fiskestreams? Er det en, der kommer forbi med en næseklemme til mig, tak? Er der noget sygt dårlig kokain, så min næse ikke kan blive stoppet? Jeg lader også nogle ting, hvor man ikke siger. Kan I tage mig sammen til at lave lektier? Hvad gør jeg? Lad være med at lave lektier. Based. Nu kan vi have søskelser gøre ud, Reibu. Han er Reibu! Reibu, jeg er søskelser rigtig gøre ud. Ej, han er så sød. Rizzler! Han er så sød. Åh, nød. Jeg kan også godt finde ud af at holde munden, eller holde min tunge ind i andre, ikke ind. Hun havde været med, at kunne finde ud af at holde mund. Ind i andre, ind i min mund, i min egen mund. Nå, det er den der kiss. Kiss-musi. Eller... Ej. Jeg kan ikke åbne, hva? Same. What the hell? Sprøjtet op for ham! Kan du ikke indtale din egen? Oh. Der er altså god bas i. God bund i prutten. Jeg har 500 kroner til at knække hansler. Det skal vi gøre det her. Hello, I'm under the water. Er det koldt? Hvad er det for et sub, jeg ikke har sagt op? Ja, det fylder. 2 seconds later. Kav. Kolde dage, kolde nætter. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden alle de pletter på mit lagen. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med den banan. Der er pletter på mit lagen på grund af den banan. Ja eller nej, drenge. Når du køber en banan, skal den være lidt sort. Hear me out. Hvis bananen er brun, så ved man bare, at den er stor nok ind i munden. Personligt er jeg meget til brune ting i munden. Ved du hvad? Hvad laver ham og Casey? Jeg synes, at det vigtigste er en pige, som den vigtigste egenskab. Bryststørrelsen. Nej. Hvad så? Det er, at hun kender offside-reglen. Mener du det? Mm. Er det turn on? Ja, fordi så ved hun lige præcis, at når hun træder ud af køkkenet, så er der offside, så kan hun lige gå tilbage. Italien steder, der kun 2 steder. Det vil gerne med mig. Based activities. Samler træningsudstyr med pigerne.
Ved du hvad, chat? De der sidste skoledag, shit, der er det ved at tage overhånden.